giver hende 15 mg Levitaton. Majestic Hotel. Majestic? Yes. Yes. Hvor fanden er det henne? Det er der, hvor du bor, søde ven. Vi betaler med kort. Jeg skal lige så spørge det i orden, tak. Har du sådan et kort på dig? Jeg har sygt mange kort på mig. Har du ikke det? Nej. Er du ikke sådan en lille rigemand, hva'? Anna, kom lige og sæt dig en gang. Kom nu. Ej, men prøv at høre. Jeg er så sindssygt ked af det, der er sket. Jeg har let efter dig over det hele. Jo, jeg har. Men jeg ved slet ikke, altså, hvor har du været henne? Men jeg kender dig jo næsten ikke. Du kunne jo være seriemorder eller psykopat eller... Fordi den er faktisk meget fin i størrelsen i forhold til, hvad vi aftalte, ikke? Jo. Altså større skulle den jo heller ikke være. Nej. Men det er rigtigt nok, at den står lidt sjovt. Så det kunne godt være, at vi lige skulle have fat i håndværkerne måske og spørge, hvad de har tænkt. Det kan lige gå og gøre. Ja. Fedt. Charlie, hjælp mig! Charlie, du skal hjælpe mig! Charlie, du skal hjælpe mig! All you need is love. Love is all you need. Love is all you need. Love is all you need. Love is all. Love is all you need. Love is all. Love is all you need. She loves you, yeah. Okay. Yeah. Oh. Seriøst, du bliver ved til at kysse af dig. Nå,